Jeg hedder Margit Bæk Larsen. Jeg er 35 år, og jeg er historiker. Jeg arbejder på Arbejdermuseet, som handler om arbejdernes historie og arbejderbevægelsens historie. Mit job som museumsinspektør er meget alsidigt. Det er vidt forskellige ting, jeg laver hver dag. Når jeg skal lave en udstilling, så tager det typisk et års intensivt arbejde. Så er det noget med at fare frem og tilbage, være ude og udvælge noget materiale, nå at snakke med 10 mennesker og en grafiker, og hvordan skal vi lige sikre økonomien i det her, og hvad for nogle fonde skal vi nå at søge, osv. osv. Når jeg har arbejdet så længe med et projekt, som skal blive til en udstilling, så er det jo tit noget med, at jeg i hvert fald den sidste måned op til en udstillingsåbning, sover jeg ikke ret godt om natten. Jeg sover ikke ret meget, og jeg ligger tit vågen, og så har jeg sådan et stykke papir ved siden af min seng, hvor jeg kan ligge og skrive ting ned på, fordi jeg vågner 10 gange om natten, og så, ja, det skal jeg også huske at have med, og så skal jeg lige have noget at skrive det ned, og så videre. Så det er en kæmpe forløsning den dag, udstillingen så står klar. Jeg har engang hørt en omtale det som, at man ser et fotografi, der bliver fremkaldt. Og det synes jeg var et fantastisk flot billedsprog i virkeligheden på, hvad det er, der sker, når man laver en udstilling. At du bruger så lang tid på at researche, du finder historien, du finder måden at formidle den på. Og i sidste ende, så aner du ikke, hvad du laver før den dag, at den står der. Og så er det ligesom at se det her fotografi, der kommer frem fra negativ til et rigtigt billede. Jeg elsker mit arbejde, fordi det har at gøre med den måde, vi ser verden på. Derfor jeg altid elsket historie, og derfor jeg startede med at læse historie. Det er med, hvor mange sandheder, der egentlig er derude. Og som historiker finder du nok aldrig rigtig sandheden, men du kan i hvert fald redegøre for, hvilke kampe der er om den her sandhed. Og det er de kampe, jeg godt kan lide at afdække. Det der, jeg kan se mig selv nogle gange som en af dem, der ligesom er med til at fortælle verden lidt om, hvordan den hænger sammen. En fed arbejdsdag for mig, det er, når jeg virkelig føler, at jeg har lært noget nyt selv. Det synes jeg er en fed arbejdsdag. Altså, jeg har mit drømmejob. Jeg kunne ikke ønske mig et bedre job, end det jeg har.